Ja, langt siden jeg sidst lavede en vlog, men ja, det er da så er faktisk en nørdet vlog. Hey, vi er tilbage til det originale emne. Så det er langt siden jeg sidst lavede det, men jeg synes, hey, det her synes jeg lige vil dele lidt mere. Fordi jeg synes, det var lidt interessant og lidt sjovt, at det var det løsning, jeg kom frem til. Så nu kan I se, så hedder titlen, hent altid nyeste driver, eller eller noget af den stil. Jeg ved ikke, hvad jeg navngiver den endnu, men det var, at jeg kom ud fra en episode i dag, hvor faktisk løsningen ikke var at hente nyeste driver. For en gangs skyld. Fordi som regel der er den der med, at hey, hvis du gerne vil up to date og sådan noget der, så hent din nyeste driver, og det fungerer altid bedst. Og det er som regel næsten altid rigtigt. Det er meget, meget sjovt at komme ud fra, hvor det ikke er rigtigt. Men i det her tilfælde var det ikke det rigtige at gøre, og det var faktisk problemet. Så det der var sket, det var, at mig som Rita, vi har jo sammen efterårsferien, og hun går på en ude på en HTX i Aalborg, og de bruger et trådløst netværk, og efter vi installerede Windows 8, så virkede det fint med her på nettet og så videre, og lige pludselig så virkede det ikke længere. Det kunne ikke logge på længere, og vi kunne simpelthen ikke få det til at fungere ordentligt. Og jeg begyndte at kigge på, hvad der kunne være galt, fordi vi gik så over TeamViewer, hun satte sin mobil til, så sad jeg imens hun havde Team lige og prøvede at finde ud af, hvad der var galt. Og jeg kunne ikke rigtig få det til at fungere lige der, jeg synes det var lidt underligt. Og jeg kan huske, vi havde en gammel konfigurationsfil til det netværk liggende, hvor jeg kunne sidde og lige tjekke efter, om hvorfor den ikke virkede. Og jeg kunne se, at den var faktisk konfigureret på præcis samme måde, som den, der havde virket i lang tid. Så det var meget underligt og ret forvirrende, at det ikke virkede længere. For hvorfor skulle det lige pludselig ikke virke? Altså, der var ingen grund til det. Vi prøvede at genstarte og så videre. Ingenting hjalp. Det hjalp heller ikke at fjerne forbindelsen helt og tilføje den igen. Så er det sådan et, okay, det må være et problem med netværkskortet så. Så vi tænkte faktisk, hey, måske det er noget med Windows 8 at gøre. Så jeg begyndte at søge efter det, om der var noget kendte ting med Windows 8. Og der var nogle med de første versioner af det. Altså, de her developer preview og sådan noget. Men der har ikke været noget med de nyere. Og det var ikke det, der var problemet, som de fleste kom med. Så man sidder på bare bunden sådan, hvad fanden går der galt her? Lige for at nævne det, netværket er et WPA2 Enterprise-netværk. Det er en, hvor du har en adgangskode på. Og som regel det har de så AES og så videre. Men problemet var så, at den ikke, ligesom ikke, netværkskortet gad bare ikke forbinde til det. Så jeg kiggede lidt på, om det var med driver og så videre, og prøv at se, om der var en nyere driver, som var lavet til Windows 8 specifikt, hvilket den burde have fra starten af. Og så fandt jeg en specifik Windows 8 driver, og installerede den, og så fandt jeg ud af, at den driver, jeg installerede, faktisk var fra 2011 nu. Altså den version, den var, den første, der var på, var fra 2012. Og den virkede jo ikke. Og så prøvede jeg at hente den en, jeg fandt, der var til Windows 8, og den var ældre, og den virkede heller ikke. Så fuck, bare bund, ikke? Så jeg prøvede at se, hvad der var af driver i systemet allerede. Prøvede at installere den fra 2012 igen. Virkede stadigvæk ikke. Og det skal siges, det er et gammelt netværkskort. Det er et meget gammelt netværkskort. Så fuck, bare bund. Hvad gør vi? Det nyeste driver hjælper heller ikke. Så hvad gør vi? Så komplet random vælger jeg at prøve at hente en gammel driver. Så jeg henter en driver fra 2009. Bam, det virker. Så det er et tilfælde, der viser, at hey, det der med at opdatere din driver er ikke altid nødvendigvis det bedste. Så lidt ligger det der med at opdatere driver måske lidt i, hey, måske skal man lige huske at tjekke efter, hvad der er opdateret i driveren, og hvorfor man opdaterer den her driver. Fordi nogle gange, der er ligesom lidt, hvorfor skifte hjulene ud på din bil, hvis hjulene på bilen faktisk er fine i forvejen, og det faktisk bare måske bliver mere, at de hurtigere bliver flade de nye dæk, du har fået. Så du måske lige tjekke efter, hvad det er, du skifter ud og sådan noget der. Så det er ikke altid det bedste, bare at opgradere din driver. Sjovt nok, men som regel er det ikke lige tilfældet, at det er sådan her. For det er jo bare et tilfælde af, at hey, den nye driver var dårligt skrevet og dårligere end den originale, der var fra 2009 af. Så ja, jeg synes, det var lidt sjovt, at jeg ville dele med jer, fordi det er sådan, at hey, det går stik imod det, alle andre siger. Og jeg ved godt, det er ikke unormalt, det sker. Helt unormalt, men det er første gang, jeg rigtig har været ude for det her med, at virkelig, at der er så, at de driver, der findes fra 2010 og op, ikke fungerer med WPA2 Enterprise, og den gamle virker. Så det var egentlig det. Og grunden til, det her var sket,
Det er fordi Windows Update havde sat den her opdatering af den driver som en vigtig opdatering. Så den opdaterede den automatisk, når computeren slukkede, og derfor havde hun fået den her nye driver, der ikke virkede. Og det er så fixen var så bare at slå den fra, så den ikke længere viser en opdatering der. Og så burde vi gerne være fjonge, om det hele virker igen. Så ja, det var egentlig den episode, og jeg synes, det var lidt sjovt, og jeg havde ikke rigtig regnet med, at det var det, der var løsningen. Jeg troede, der var et eller andet med Windows 8, der var galt lige pludselig sådan noget, men det viste sig bare at være en ny driver, der ikke fungerede. Og jeg har faktisk også før oplevet det her med nyere driver med mit grafikkort, hvor jeg faktisk engang installerede en nyere version, og lige pludselig, så virkede bare intet ordentligt. Alle spillene begyndte at hakke og sådan noget, og så gik jeg en version ned, så virkede det helt fint. Så senere hen, jeg ved ikke, om de var opmærksom på fejlen, men senere hen, der virkede det fint igen. Men ja, det var en nørdet vlog, og hey, det er også det, jeg bedst kan lide at lave, og det er også det, der min channel er ret meget om. Jeg ved ikke, jeg synes faktisk, jeg har gået ret langt væk fra at lave de her nørdede vlogs, for eksempel det her med at sidde og pille ved computeren og sådan noget der. Og ja, pille ved computeren skal ikke misforstås, men jeg ved ikke, måske nok fordi, at der er også ret mange semi-channel nu, der ikke er så meget inden for teknisk, og måske ikke har så meget teknisk interesse. Der er måske mere interesse inden for Ask Me og så videre, og Maskmis, hey, det er lidt svært efterhånden, fordi jeg har svaret på så fucking mange ting, og der er virkelig bare ingen spørgsmål at svare på. Så derfor får I ikke særlig mange Askmis for mig, og det beklager, men det kommer der bare ikke. For jeg vil ikke lave en Askmi bare for at lave en Askmi. Jeg vil ikke lave en video bare for at lave en video, for det er sådan et, hvorfor laver jeg den så? Så ja, mange tak for at se med. Jeg håber, I synes, det var interessant, nogen af jer, og hvis I ikke synes, det var interessant, sorry, men hey, det er nu en gang, det min channel også handler om. Så tak for så meget. See ya.